Mit navn er Peter Hammelsvang fra Local News. Jeg er i dag på besøg hos Fredsted Consulting. Kåre Fredsted er medejer af firmaet, og hvad laver I i firmaet, Kåre? Jamen, vi er et rådgivende ingeniørfirma, som laver lys til på veje, altså ude i offentlige arealer, veje og pladser og parkeringer og den slags. Og det gør vi for kommuner, for vejdirektoratet og andre statslige organisationer, Bane Danmark og Letbanen og den slags. Og udover det at projektere lys, så laver vi jo udbud på drift og vedligehold af belysningen for kommuner og de her kunder. Vi skal lige lidt tilbage til Tistrup. Du sidder også i Tistrup Erhvervs- og Borgerforeningens bestyrelse. Hvor mange år har du gjort det? Ja, jeg sidder i TEB, og det har jeg gjort i sjette år, må det være, jeg sidder i lige nu. Ja. Der har I nogle arbejdsområder. Hvad har du? Ja, mit arbejdsområde er juleudsmykning i Tistrup, og det har vi jo en lille smule af, eller en del af, på nuværende tidspunkt, op igennem Storegade i Tistrup, og vi har på torvet, og vi har lidt et juletræ nede ved stationen, og vi har pyntet et stort træ op ved Varde Vej, som lige nu indgår i det, vi kalder juleudsmykning. Det er der jo en del planlægningsarbejde, logistik i, og få det klar hver eneste år, fordi selvom vi har relativt nyt anlæg, vi købte nyt anlæg for cirka 6 år siden, jeg tror det er 7. sæson, vi skal have det op nu her til december, så er der altså en del vedligehold på det i form af slid for vejr og vind, og påkørsler og sådan nogle ting. Vi har prøvet et par eller tre, tror jeg, påkørsle, specielt op i midtbyen ved Tistrup Pizza hus deroppe. Der, når rundt i svinget der, når der kommer en lastvogn, så rammer de samtidig den, der hænger der på hjørnet, og der, så bliver den jo altså bøjet eller knækker, og så må vi jo have kigget på at have lavet den ny eller have den svejst. Og det er ikke så nemt, når det er aluminium, for det er faktisk aluminium. Men Der er en del vedligehold ved det, og der er også udstyr, vi bruger til det. Jeg har selv en trailer, vi bruger, den skal også laves. Den er faktisk ved at lave lige i øjeblikket. Og vi aftaler hvert år lån af stillads og lifte og for folk med kraner og lastvogn til at komme og hjælpe os med at rejse træer og hænge tingene op. Og det skal også koordineres og planlægges. Og sidst, men ikke mindst, så er det også det, jeg skal ud og finde, hvor vi kan skaffe nogle store juletræer, blandt andet på torvet og den nede ved stationen. Og der kommer jeg så ind på lidt senere, vi har også nogle andre planer. men det er primært det, jeg laver. Og det gør jeg så ikke alene. Jeg står egentlig kun som hvad skal man sige, koordinator af det, fordi vi har en kæmpe hjælp fra frivillige i byen. Primært pensionister, men det er rigtig, rigtig, rigtig godt, og de står altid klar. Faktisk inden vi overhovedet har kontaktet dem, så er de på dupperne og vel i gang. Og det er en virkelig rigtig god ting, og stor, stor tak for det. Det er vi dybt taknemmelige over. Ud over det, så har vi også en stor hjælp fra Varde Kommune. Fordi selvom det er noget, vi sådan forestår alene, det der julebelysning, så er der alligevel ting, som vi er nødt til at have hjælp til fra kommunens side. Det er til for eksempel træer, vedligehold af træer, som vi også hænger julepynt op i, blandt andet ved Vardevej. Den fik vi klippet sidste år, fordi der var knækket nogle store grene, og den var i hvad skal man sige, vi var faktisk i tvivl om, den ville overleve, men indtil videre ser det ud til, at den har overlevet, og det ser faktisk rigtig godt ud. Og samtidig så har vi også træer nede på torvet, som skal klippes og trimmes, fordi det skal faktisk være sådan en høj hæk hen over torvet, og det er ved at være tiden nu, de skal til at klippes, og det har en aftale med dem om allerede, gartnerne i Varde Kommune, at vi skal have gjort her seneste efteråret. Så Varde Kommune er også en kæmpe hjælp i at få det her til at klappe, og det er vi meget taknemmelige for. Vi fik som sagt nyt anlæg i 2011, og selvom vi har et relativt nyt anlæg,
jamen så skal der jo lappe sammen på det og skiftes pærer og ting og sager undervejs. Det jeg også kan sige, det er, at det har jo en af årsagen til, at vi også skiftede, det var, at det gamle var nedslidt, men vi har jo også lavet en kæmpe strømbesparelse ved at få det nye. Og den strømbesparelse har kommunen set så velvilligt på, at de har sagt, at den besparelse, den vil de udbetale til os, altså strømbesparelse, den er de udbetalt til os til at bruge til vedligehold af det her anlæg. Så det er vi meget taknemmelige for. Vi har lidt fremtidsplaner. Vi vil gerne se, om ikke vi kan udvide det her juleudsmykning i byen lidt mere. Vi har nogle planer om, at vi skal en tur op ad Kastanjevej, og i bedste fald også helt op til kirken på Kirkeallé, hvis vi kan komme afsted med det og kan få det realiseret. Og vi har den sidste plan, det er, at vi skal have nogle flere juletræer på nogle strategiske steder her i byen. Vi har som sagt den på torvet, og vi har en ved stationen, men vi har nogle planer for nogle flere rundt i byen. Så det er vores planer, og det arbejder jeg med i øjeblikket.